still. Det virker ikke. Nej. Så du ikke gør det rigtigt. Nej, gør vi det rigtigt? Du er ikke engang på mig. Hvem er det, der har stået lykset? Ej, hvor underligt. Ej, hold op, det er ikke sjovt. Hvem er det, der driller os? Tænder du? Tænd det ikke? Ja, jeg har tændt. Skal vi prøve igen? Okay, sidste gang. Og der er en ånd til stede. Ej. Ej, hvor vildt. Fuck. Ej, hvad sker der? Shit. Hold op. Ej, er det nogen af jer, gutter? Nej, jeg har ikke noget af ingenting. What? Okay, hvad sker der her? What? Ej, hvor klart det her. Det var virkelig spøjs. Ja, jeg tror før, altså... Og hvor kom du på glasset? Nej, overhovedet ikke. Det er virkelig mærkeligt. Nej. Oscar, tak for mig. Ja, virkelig mærkeligt. Bare sove. Jeg synes bare, vi skal lade være med at snakke med om det. Det var virkelig underligt. Det er virkelig klart. Det går vi i seng. Sov det væk. Det er det ikke i morgen. Vi skal bare glemme det her og sove det væk. Okay? Ja, det er jeg med på. Henriette, vågn op! Jeg mærkede noget! Hvad? Jeg er helt sikker på, at der var nogen, der pustede på mig. Jamen, der er jo ikke andre i rummet end os. Det kan du da se, altså. Hvad sker der? Jeg ved det ikke. Kom, vi går over i sengen! Jeg har virkelig ikke lyst til at være her. Jeg kan ikke klare det her mere. Jeg synes, vi skal ud og finde de andre. Jeg har brug for at klare tankerne. Jeg går i bad. Okay, men du kommer lige om lidt, ikke? Jo, jeg finder jer. Godt. Du finder os lige om lidt, ikke? Skal jeg nok.